Den er fra 1908, Mm. men dog ikke den ældste på træffet. Ja. Hvad blev den brugt til? Den blev også brugt som trækkraft på landbrug, hvor den eksempelvis kunne køre en rem op på et udtag, hvor man så kunne tage trækkraften ned til tærskeværk, kværn og alt det der. Det vil sige, der gik man væk fra de rigtige hestekræfter? Der gik man væk fra de rigtige hestekræfter, ja. Det er rigtigt. Men der vil jeg lige indskyde, at de også er repræsenteret på vores Nå, det er de alligevel. Ja, det er de. Ja, ja. Sådan en der, er den til at købe for penge for almindelige mennesker? Ja, det er den nok. Spørgsmålet er nok mere, om der er nogen, der vil sælge det, de har. Ja. Og noget andet er, at nu er det jo sværere at få fat i det igen. Mm. Og hvad stand er det i? Fordi jernhandlerne tog jo rundt, da elektriciteten blev indført og smadrede med rund hånd alt, hvad det hed. Gamle petroleumsmotor, hvor jern var dyrt. Ja. Så det blev simpelthen solgt som gammel jern. Nu er jeg jo spændt på, om den kan starte. Det er du måske også. Ja. Men du har lov at prøve. Jeg har lov at gøre forsøg i hvert fald. Ja. Okay. Det bliver jo spændende. Ja. Og der skal du have ved der. Ja, det skal jeg. Ja. Sådan. Ja. Nu kører vi. Men den siger jo ikke ret meget. Nej, den siger ikke ret meget. Nu kører den heller ikke ret stærkt. Den har en tophastighed eller topomdrejning på 250 omdrejninger i minuttet. Ja. Og den kører nok sådan nogenlunde 100-125 omdrejninger i minuttet nu. Men man kan virkelig studere, hvordan et maskineri det virker. Mm. Ja. Der er god tid at følge med i. Jo. Ja, man skal bare passe på, der var ikke noget der hed arbejdstilsyn dengang, nej, eller sådan afskærmning, fordi det ser jo lidt farligt ud. Ja, men det får den fat, så ryger man med rundt, det er klart. Ja. Okay. Kan du også danse den? Jeg kan også danse den, ja. Og det foregår egentlig bare ved, at jeg lukker op for kompressionen her. Var den billig i brændstof, altså petroleum dengang? Nej. Det var dyrt? Ja. Nå. Den vil godt have noget til føden, den ja, ja. Og petroleum var forholdsvis dyr. Ja, jeg er ikke helt klar over, hvad prisniveauet er. Vi kan blive enige om, benzin er i hvert fald dyr i dag. Det er dyr i dag, ja. Det er helt sikkert. Og det er vist den næste, det er benzin, men den kan faktisk det samme som den store der. Er på nøjagtigt de samme hestekræfter som den der. Og den er taget med egentlig for at illustrere, at da den her den vejer 900 kilo, så vejer den her lidt mindre. Den vejer nok 25-30 kilo. Men sådan en kunne du da ikke, hvis de havde den dengang, sætte ud og trække nogle landbrugsredskaber? Det samme som den her, jo. Det kunne den. Ja, det kunne den godt. Ja, men du kunne ikke sætte den på en plæneklipper, den store? Nej, den store kan ikke sætte på en plæneklipper. De 900 kilo, det vil nok trykke græsset lidt dårligt voldsomt. Ja. Så okay, men altså, det er sådan nogle ting, der kommer.